før den her video begynder, vil jeg gerne sige, at der bliver klippet lidt i det, og på en måde ikke. Fordi at der er nogle klip, som ikke hænger sammen, fordi der er nogle, der jeg mistede. Og jeg starter altså med at sige Valo Gaming her, og i dag skal vi spille noget Daibio. Så håber I nyder videoen. Alle sammen, Valo Gaming her, og i dag skal vi spille lidt Daibio. Vi starter i level 7. Jeg skulle lige se om det testet. Eller du, så ja, det hedder bare Så er vi i gang. Han stjæler alle vores ting, så sådan der. Wow. Sådan der, så har vi lidt her. Jeg synes, jeg er rimelig god til det, så nu tager vi bare lige nogle af det her. Reload. Jeg synes, vi skal gå efter sniper i dag. Sniper eller twin. Ja, sniper. Så skal vi kunne styre alle de der små. Eller... Ja, jeg ved godt, hvad jeg vil. Det er en overraskelse for jer. Eller, nej, det bliver ikke være. Det er en over et eller andet. En af de, som der kan styre, som kan blive usynlig. Hvis I ved, hvad det er, så... Ja, så ved I, hvad det er. Vi tager lige autofire on. Så... Og hvis I ikke ved, hvordan man gør det, så er det på... hvad det hedder. E. Ja. Jeg må lige undskylde, der var noget. Der var bare lidt. Så. Ja. Så er vi i gang med sniper. Boom, boom, boom. Bullet protection, damage, reload. Det går fint nok der. Jeg synes, vi skal have bullet speed lidt op. Så han der kommer, han der kan godt se, han kan godt, han er dårlig. Måske er det også der dårlig. Nej. Prøv igen. Ja, vi tager reload. Så må vi håbe på det. Så det må være det. Så ja, det er min. Så vi kører lidt videre. Nej. Jeg har ikke opdaget. Det er det mindste, der er. Vi skal spille team.